Velkommen til måske et af byens fedeste steder. Verdens fedeste steder. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg ved overhovedet ikke, hvad jeg skal sige. Jeg skal have kaffe. Mit navn det... Hvad så weekend, venner? Mit navn er Gueno. Vi ses som en... På det vent. Hvad så weekend, venner? Mit navn det er Gueno. Og vi ses om ikke ret mange øjeblikke. Vi skal jo lukke den dør der, så der ikke kommer lys ud fra rummet. Men filmer du? Ja, men altså vi roller vel bare. Sprut i dit på blodet. Der kommer alle mulige fucking nice numre. Selvfølgelig ligger de inde på SoundCloud, ikke? Og på Levent. Jeg er addicted for you. Det var faktisk en af de første, den der. Den var mega fed. Jeg troede virkelig, du var anderledes, men jeg drømte nok bare. Sprut i dit